Snart frikvarter. De mest usandsynlige venskaber opstår, når man mindst venter det. Jeg hedder Brandy, Brandy Harrington, du ved fra Florida. Og jeg hedder Vimse, herre Vimse. Hun er en veldresseret hund med stil, og han en lurvet kanin med dårlige vaner. Kan du ikke lukke det i luften? Jo, jeg kan. Jeg troede bare ikke, at du også kunne lukke det. De er junglens galeste vennepar. Helt ny serie, Brandy og herre Vimse. Mandag til fredag klokken 4:30 og lørdag og søndag klokken 8:00 om morgenen. Kun på Disney Channel. Bjørn, jeg er et menneske. Hvad siger du? Hør nu her, jeg blev forvandlet til en bjørn med magi. Aha. Hvem er han? Gå ikke glip af den storslåede TV-premiere på Bjørnebrødre. Kommer snart kun på Disney Channel. Langt inde i junglen begynder eventyret. Tarzan? Disney Channel giver dig chancen for at vinde seje Tarzan 2-præmier. Filmen er ude på DVD, og du kan besøge disneychannel.tv og være med i konkurrencen. Tarzan 2 går helt tilbage til begyndelsen, da Tarzan som lille dreng forsøger at finde sin plads i verden. Knæst du ikke en æble? Hvad er jeg så? På Tarzans opdagelsesrejse møder du alle dine favoritfigurer fra den første film, som er samlet igen for mere djungle-sjov. Men Tarzan opdager snart, at det ikke altid er let at skaffe nye venner. Mit træ! Hold dig væk! Med DVD'en følger spændende bonusmateriale, som for eksempel et eksklusivt kig bag om kulisserne. Og spil! Tag chancen med Disney Channel, så kan Tarzan 2 DVD'en og en eksklusiv Tarzan-rygsæk blive din. Sving dig ind på disneychannel.tv og svar på følgende spørgsmål. Hvad hedder Tarzans bedste venner? Kom med på eventyr med Tarzan 2 på DVD og besøg disneychannel.tv med chance for at vinde flotte præmier. Hvad er det, der gør Playhouse Disney så helt speciel? Er det sangene? Historierne? Eller er det legene? Er det alt det, du lærer sammen med Stanley og Bjørn? Eller alt det sjove, du oplever med Ole og din helt nye helte fra Hyggeby? 1, 2, 3, 4! Eller er det måske, at du finder det alt sammen på et og samme sted? Playhouse Disney, din helt specielle legeplads. Mandag til fredag 8-12 på Disney Channel. Magien forvandler dig. Hvordan går det så, Bjørn? Lad bære og kald mig det. Mægtig, Bjørn. Oplev verden igennem en andens øjne. De uhyre er meget skræmmende. Glæd dig til en broderlig aften. Start 6:30 med smugkikken på den splinter nye komedieserie Zack og Cody's søde hotelliv. Efterfulgt af en eksklusiv tur bag kulisserne på filmen Bjørnebrødre. Og så premieren på Bjørnebrødre. Fredag den 9. september, kun på Disney Channel. Jeg har altid ønsket mig en bror. Velkommen til Toon Tips. Her får du de bedste tegnefilmstips direkte fra vores studio i Californien. Så gør dig klar til at tegne Brandy, den forkælede hund, der får vild i junglen. Hun klarer det helt fint, på trods af, at hendes eneste selskab er en skør næsepillende kanin.
Start med at tegne venstre side af Brandys hoved. Det er en nedadgående linje, der burer indad ved halsen. Selve hovedet er en løst tegnet firkant, og i højre side tegnes kind som et halvt hjerte, hvor stregen fortsætter lige ned til den tynde hals. Tegn nu en vandret og en lodret linje for en del af ansigtet. Snuden tegnes som en flad cirkel på den vandrette linje, mens øjnene placeres på hver side af den lodrette linje. De skal være pænt store med buede øjenbryn over. Tegn nu pupillerne og ram dem ind med endnu en streg. Snudens form skal også fremhæves, og det skæve smil tegnes i venstre side med opadgående mundvige. Venstre øre falder ned langs venstre side af hovedet, så tegn en lang linje med en runding for neden, og lad den gå op igen med en lige linje, sådan her. Tegn det øverste af højre øre, og tegn lige ned til rundingen under kæbepartiet. Husk nu, at halsbåndet skal have et lille dråbeformet vedhæng, og hun har tre lange øjenvippehår på hvert øje. Og sidste hånd på værket. Hun har midterskilling i håret. Til sidst viskes linjerne i ansigtet ud, og så er Brandy klar. Så tjek vores tuntips og lær at tegne den mest pylrede pudelhund i junglen. Hold øje med de andre seje tegnetips fra tuntips. Toon Disney! Den helt nye tv-kanal fra Disney! Fuld fart på med 100% animation og 100% sjov! Toon Disney! Den er ankommet med stil! Og derefter frikvarter på Disney Channel. X-Mellemskolen. En folkeskole med udmærkelse. Men lige under overfladen lurer der store problemer. Nu! Heldigvis for X har de skolepatruljens Cornelius Fidmor. Frys! X-Mellemskolens sikkerhedspatrulje. Han er fuld af gode tricks. At forklæde sig er en del af det her job, Ingrid. Og han er ikke bange for at have holdninger. Hans kompagnon. Ingrid Third. X-Mellemskolens skolepatrulje. Hun er genial. Vent. Fotografisk hukommelse. Og hun er modig. Den her skole stinker. Sammen vil de holde skolen forbryderfri. Klip på. Fang en helt ny serie Kødmor mandag til fredag klokken 4:15 kun i Disney Channel Primetime. Så er det tid til flere seje tips om, hvordan du tegner din yndlingstegneseriefigur direkte fra vores studier i Los Angeles. Gå i aktion med Stitch. Det er alt andet pelsdyr, der finder på hvad som helst. Hvis du vil tegne vores allesammens yndlingseksperiment, skal du starte med et hoved formet som en omvendt tekop med en buet kant for neden. Tegn en vandret og en lodret linje sådan her, og placer så en stor runde næse lige over den vandrette linje. Øjenlågene skal være store og mandelformede, og de skal pege ned mod hans næse. Øjnene har samme form, og de sidder inde i øjenlågene sådan her. Munden skal være lige så bred som ansigtet. Tegn så de sidste detaljer. Begynd med næsen. To næsebor og en flad boble for at give den form. Stitch har også to buede streger over næsen. Og en kæk lille hårtot med tre tavser oven på hovedet.
For at få de helt rigtige ører, skal du tegne en lige linje over hans hoved som retningslinje. Spidsen af ørerne skal begynde helt op ved den linje. Det skal være store, flotte og bladformede ører, og de skal ende ved Stitch hoved tæt på hans mund. Vi anbefaler, at du tegner en løs skitse af Stitch, og så fremhæver linjerne, når du er tilfreds med tegningen. Det er også et godt tidspunkt at skravere hans øjne og næse. Og glem nu endelig ikke de små trekantede hak i hans ører. Og han er klar til at føre sig frem! Så tjek vores toontips og se at komme i gang med at tegne Stitch. Bjørn, jeg er et menneske. Hvad siger du? Hør nu her, jeg blev forvandlet til en bjørn med magi. Aha. Hvem er han? Gå i glip af den storslåede TV-premiere på Bjørnebrødre. Kommer snart kun på Disney Channel. Disney Channel film. Klassikere. Wow. Originalproduktioner og utrolige premierer. Showtime. Hvad var det, du sagde? Det er godt gjort. Utrolige Disney Channel film. Disneychannel.tv. Minisites, spil og konkurrencer. Besøg Disney Channel, Toon Disney og Playhouse Disney på Disneychannel.tv. Lad magien forvandle dig. Rund godt så, Bjørn. Klaber og kald mig det. Mægtige, Bjørn. Og oplev verden igennem en andens øjne. De uhyre er meget skræmmende. Glæd dig til en broderlig aften. Start 7:30 med smugkikken på den splitter nye komedieserie Zack og Cody's søde hotelliv. Efterfulgt af en eksklusiv tur bag kulisserne på filmen Bjørnebrødre. Og så premieren på Bjørnebrødre. Fredag den 9. september, kun på Disney Channel. Jeg har altid ønsket mig en bror. Klap. Hold, flækskatter. Vi skal ikke slås mod. Er der nogen, der hamrer? Gider I lige vente lidt? Hallo? Jeg ved, det her skud, men man kan godt se mig, ikke også? Åh, værsgo. Mod det uendelige univers! Ej, undskyld. Jeg kunne ikke lade være. Undskyld, men det var da oplagt, ikke? Okay. Lad os tage det igen. Okay, stop. Okay, undskyld. Og tak fordi du fandt dem, Flik. Mig? Nej. Det gør virkelig hårdt, Funder. Vi må tage hårdt. Undskyld. Hvad er der så en frumyre, du skal hjem og være flittig hos?
Åh, nej, undskyld. Jeg troede, han var levende. her kan man låne ham med hjem. Langt inde i junglen begynder eventyret. Tarzan? Disney Channel giver dig chancen for at vinde seje Tarzan 2-præmier. Filmen er ude på DVD, og du kan besøge disneychannel.tv og være med i konkurrencen. Tarzan 2 går helt tilbage til begyndelsen, da Tarzan som lille dreng forsøger at finde sin plads i verden. Knæls, du ikke en æble? Hvad er jeg så? På Tarzans opdagelsesrejse møder du alle dine favoritfigurer fra den første film, som er samlet igen for mere jungle-sjov. Men Tarzan opdager snart, at det ikke altid er let at skaffe nye venner. Mit træ! Hold dig væk! Med DVD'en følger spændende bonusmateriale, som for eksempel et eksklusivt kig bag om kulisserne. Og spil! Tag chancen med Disney Channel, så kan Tarzan 2 DVD'en og en eksklusiv Tarzan-rygsæk blive din. Sving dig ind på disneychannel.tv og svar på følgende spørgsmål. Hvad hedder Tarzans bedste venner? Kom med på eventyr med Tarzan 2 på DVD og besøg disneychannel.tv med chance for at vinde flotte præmier. Nu er der to tv-kanaler fyldt med alt det bedste fra Disney. Disney Channel og Toon Disney. Slap ind. Ej, far bliver ellevild, når han finder ud af, at vi afholder krokketurnering. Særlig i dag, hvor det er det perfekte legendariske spil har jubilæum. Legendarisk, men har du nogensinde hørt om det? Nej, men jeg er heller ikke en stor sportsfan. For meget konkurrence. Værsgo, Tarzan. Wow! Flot skud, mand! Var det godt nok? Ikke dårligt. For en begynder. Åh, se lige mig! Tantor, du bruger den helt forkerte teknik! Jeg fik solen i øjnene. Det ser ud til, at vi skal bruge flere kokosnødder. Det klarer jeg. Men husk nu, ikke et ord til far. Det skal være en overraskelse. Jeg har det ikke ret godt med overraskelser. De har en tendens til at komme bag på en. Ej, jeg glæder mig sådan til at se fars ansigt. Ej, han bliver fuldstændig. Ej, lille stakkel. Du skal ikke være bange, lille ven. Jeg vil bare hjælpe. Så, det skal nok gå. Nå, lad os så se, om vi kan finde ud af, hvad der er galt, ikke? Forsvind så! Jeg har ikke brug for dig mere. Frikvarter.
Efterfulgt af barbaren Dave. Og derefter Brandy og Herr Vimse. På Disney Channel. De mest usandsynlige venskaber opstår, når man mindst venter det. Jeg hedder Brandy. Brandy Harrington, du ved fra Florida. Og jeg hedder Vimse. Herr Vimse. Hun er en veldresseret hund med stil, og han en lumpekanin med dårlige vaner. Kan du ikke lugte det i luften? Jo, jeg kan. Jeg troede bare ikke, at du også kunne lugte. De er junglens galeste vennepar. Helt ny sag, Brandy og Herr Vimse. Mandag til fredag klokken 4:30 og lørdag og søndag klokken 8 om morgenen. Kun på Disney Channel. Bjørn, jeg er et menneske. Hvad siger du? Hør nu her, jeg blev forvandlet til en bjørn med magi. Aha. Hvem er han? Gå ikke glip af den storslåede TV-premiere på Bjørnebrødre. Kommer snart kun på Disney Channel. Snart barbaren Dave. Efterfulgt af Brandy og Herr Vimse. Og derefter Max og Mule på Disney Channel. Lad magien forvandle dig. Rundt så, Bjørn. Lad bær og kald mig det. Mægtig, Bjørn. Og oplev verden gennem en andens øjne. De uhyr er meget skræmmende. Glæd dig til en broderlig aften. Start 6:30 med smugkikken på den splinter nye komedieserie Zack og Cody's søde hotelliv. Efterfulgt af en eksklusiv tur bag kulisserne på filmen Bjørnebrødre. Og så premieren på Bjørnebrødre. Fredag den 9. september, kun på Disney Channel. Jeg har altid ønsket mig en bror. Brandy og Herr Vimse. Efterfulgt af Max og Mule. Og derefter hos Mickey. På Disney Channel. X-Mellemskolen. En folkeskole med udmærkelse. Men lige under overfladen lurer der store problemer. Nu! Heldigvis for X har de skolepatruljens Cornelius Fedmore. Frys! X-Mellemskolens sikkerhedspatrulje. Han er fuld af gode tricks. At forklæde sig er en del af det her jobbinget. Og han er ikke bange for at have holdninger. Hans kompagnon. Ingrid Third. X-Mellemskolens skolepatrulje. Hun er genial. Vent. Fotografisk hukommelse. Og hun er modig. Den her skole stinker. Sammen vil de holde skolen forbryderfri. Klip på. Fang en helt ny serie Fedmore mandag til fredag klokken 4:15 kun i Disney Channel Prime Time. Ikke en bjørn, jeg er et menneske. Hvad siger du? Hør nu her, jeg blev forvandlet til en bjørn med magi. Aha. Hvem er han? Gå ikke glip af den storslåede TV-premiere på Bjørnebrødre. Kommer snart kun på Disney Channel. Hvem er det ligesom olie og vand? Brandy og Herr Vimse. Hvem sender gryden i koger, mand? Brandy og Herr Vimse. Han lukker inde, hun går i bad. Olen er fløje, det faldt jo ned. Jeg fangede i junglen, følges de ad. Brandy og Herr Vimse. Søske land, de er som dag og nat. Så har du ret, hvad vil du gøre ved det? De kan være, ven eller fjende her. Sender de over og bruger fra Danmark. Så går de og går på hinanden. Brandy og Herr Vimse. Brandy og Herr Vimse. Brandy og Herr Vimse. Hvad skal der til, for I holder fred?
Brandy og have vimse. Hvis en bliver et, bliver den anden jo ked. Brandy og have vimse. Den lille frøken finger med sin nette i sky. De store melodrammer har du på din menu. De klarer problemerne små som store. De er lidt ligesom søster og bror. Ej, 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 Brandy og have vimse. To heldige kaninfødder. En film på Disney Channel. Magien forvandler dig. Hvordan går det så, Bjørn? Lad bære og kald mig det. Mægtig, Bjørn. Oplev verden igennem en andens øjne. De uhyre er meget skræmmende. Glæd dig til en broderlig aften. Start 6:30 med smugkikken på den splinter nye komedieserie Zack og Cody's søde hotelliv. Efterfulgt af en eksklusiv tur bag kulisserne på filmen Bjørnebrødre. Og så premieren på Bjørnebrødre. Fredag den 9. september, kun på Disney Channel. Jeg har altid ønsket mig en bror. Nu er der to tv-kanaler fyldt med alt det bedste fra Disney. Disney Channel og Toon Disney. Slap ind. Motion skal der til. Ja! Efterfulgt af en film på Disney Channel. De mest usandsynlige venskaber opstår, når man mindst venter det. Jeg hedder Brandy. Brandy Harrington, du ved fra Florida. Og jeg hedder Vimse. Herre Vimse. Hun er en veldresseret hund med stil, og han en lurvet kanin med dårlige vaner. Kan du ikke lugte det i luften? Jo, jeg kan. Jeg troede bare ikke, at du også kunne lugte. De er junglens galeste vennepar. Helt ny serie, Brandy og Havimse. Mandag til fredag klokken 5:30 og lørdag og søndag klokken 8 om morgenen. Kun på Disney Channel. Disney Channel film. Klassikere, originalproduktioner og utrolige premierer. Showtime. Hvad var det, du sagde? Det er godt gjort. Ah, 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 ah.
Disney Channel film. Det var bare totalt vildt! Fremtiden ser spændende ud på Disney Channel. Raven forudser komik til overflod. Will your business usually come true? Men hvorfor vente, når du kan møde Phil fra fremtiden og hans gale familie her og nu? Tjek ind til den femstjernede underholdning i Sacher Cody's søde hotel. Det er hårdt at være på toppen. Så træk på smilebåndet med Disneys nye komedieserie. Disney Channel. Virkelig sjov. Forbrydelse, hvis du ikke spiller dig ind til Disney's hos Mickey! Det er hos Mickey, der er gølang. Det er hos Mickey, at vi går i gang. Kom ind i en fart, så skal vi trykke den af. Og her hos Mickey er der show hver dag. Og her er der stille stemning og fest. Og nu er du gæst. Og her hos Mickey Mouse. Det hele er startet, så bare kom. Alle klar til en sensation. Alle skønt, men vi mangler nogen. Hey, lille mus, kom nu op i fart. Så er det nu, så er alle parat. Vi starter nu, så giv en stor applaus. For nu er der fest. Det er hos Mickey Mouse. Og nu, musen med de 101 forklædninger, Mickey Mouse.